Henny Møller har et lille lokale i kontorfællesskabet kontor9.dk i Malling. Henny laver blandt andet bæredygtige smykker ved et bord, og så laver hun web- og tryksager ved et andet bord. Det kan man vel kalde kontorfællesskab. Jeg laver bæredygtige smykker. Hvad vil det sige? Det vil sige, at det er smykker, som ikke vejer noget. Det vejer ikke noget på miljøet, og det vejer ikke noget, når vi har det på ørerne. Ja. Så det er så lette materialer som muligt. Selvom jeg sidder her med et træsmykke på, som alligevel synes er meget, så vejer det ingenting. Der er der stor konkurrence på smykkemarkedet. Ja, det er der i den grad. Det kan jeg også godt mærke. Men jeg kan også mærke, at bakarbejdssmykker er noget, som man ikke har set før. Det er smykker med omtanke, og det er smykker, som man vælger at tage på, fordi der er mere i smykket end bare det, at det pynter. Det giver også et signal, fortalte du mig, inden vi startede optagelsen her. Hvad er det for et signal, du gerne vil give? Jeg vil gerne give det signal, at vi skal tænke os lidt mere om. Altså, vi skal ikke bare tænke på miljøet, vi skal også tænke på, hvad er det, vi kan gøre af forskel. Selvom det bare er en lille bitte ørering, så kan den ring faktisk godt gøre en forskel. Du er i et kontorfællesskab. Ja. Hvorfor har du lige valgt at placere dit firma, for ikke at sige to firmaer inden for de her 5 kvadratmeter? Jeg sad tidligere på kontor derhjemme, og der var vasketøj, der ligesom byggede sig op omkring mig. Her er der ikke noget vasketøj, heldigvis. Der er nogle venner i stedet for her på kontoret, så man deler sine svære tider med, og man deler sine succeser med, man fejrer det sammen. Vi har altid øl nede i køleskabet, for eksempel, fordi så har vi altid noget at fejre med. Der er det andet kontor i kontoret. Og der laver du grafik? Der er det, jamen det er visuel kommunikation. Det er grafik lige fra et logo til den helt store internationale branding. Både offline og online. Så det er to kontorer. Du mangler lige at lave et firma også over på den anden væg. Ja, men det er lageret. Så der kan ikke være et kontor mere. Jeg tror, kontorfællesskaber i fremtiden bliver en større ting. Vi har en lyst til at interagere med andre sjæle, der har de samme udfordringer måske med deres virksomheder. Altså iværksættere, som står i samme problemer og kan inspirere hinanden, hjælpe hinanden og komme med input.